Alex, velkommen tilbage til Rynkebo Server Run. Hvor er det dejligt, I gider os med. Jeg får simpelthen så mange views på de her videoer, og det er jeg super glad for. Det er længe siden, at min kanal har været i gang, som den er. Med det her nye Rynkebo afsnit, og det er vildt fedt. Jeg er virkelig glad for det. Og mange tak til jer, der sidder og ser med. I dag vil jeg prøve at se, om vi kan komme i gang med den her mod, der hedder Soul Shards The Old Ways. Og der skal vi lave sådan nogle unbound Soul Shards her. Og den måde, man laver dem på, hvis jeg husker korrekt, eller ikke engang husker det bare. Hov. Nej, vi skal lave nogle af dem her nemlig. Og så skal vi lave nogle af dem her. Okay, og så skal man have en glow. Jeg har gravet lidt ud her før, det glemte jeg at sige. Men jeg regner med, at jeg skal også have gang i noget, hvad hedder det der, ordentligt opbevaringssystem her på et tidspunkt, fordi det her, det kan nok være irriterende. Okay, så vi har glowstone, så har vi obsidian, og så har vi quartz her. Jeg tror, det er sådan her, man gør det. Jeg har ikke prøvet at gøre det endnu. Og så en diamant, og så skal jeg højreklikke her i midten. Og så fik vi et unbound soul shard. Yes, og det kan vi så gemme monsternes sjæle i. Jeg har desværre ikke fået noget fortune endnu, så det var derfor, jeg brugte en gammel jernhakke til at give mig noget mere lapis, fordi ja, den her har jeg silk touch på, og jeg har silk touchet, jeg var nede af mine her i går på en livestream. Så skal vi bruge noget wild dust her, fordi vi skal nemlig prøve at se, om vi kan lave sådan en svær her. Der skal vi bruge en pin, og så skal vi bruge corrupted ingot, og for at lave dem skal vi lave corrupted essence, som er obsidian og redstone. Lad os prøve at se, hvor meget af det vi skal lave. Vi skal nok lave 4 i hvert fald. 1, 2, 3, 4. Sådan. Og så skal vi lave... Så skal vi have det der wild dust, som er kogt... hvad hedder det der? Soul sand. Og det skulle vi så lave sammen med... Det skulle vi bare bruge sådan der. Og så skal jeg have jern, tror jeg nok. Så lad os prøve at tage noget af det. Har jeg så nok til, at jeg kan lave det nu? Så hvis vi nu laver... Vi skulle have 2. Er jeg kun nok til 1? Okay, det er fordi, vi skal bruge... Vi skal bruge 4 mere af dem her. Ej, det er dyrt, hva'? Og så 1 mere af dem her. Og så kan vi så lave dem om til et svær. Sådan. Fordi det her svær, det tager monsternes sjæle, når du slår et monster ihjel med det. Så hvis jeg for eksempel slår et skelet ihjel, og jeg har den her på min hotbar, så vil jeg gemme skelettets sjæl inde i den her sten her. Men den kan kun huske en mob ad gangen. Så jeg kan ikke både slå skeletter og zombier ihjel, så skal jeg lave flere af de der sten. Godt. Det var så de her tre ting, vi har brugt indtil nu, og vi har lavet svært, og vi har fået lavet sådan en sten herhenne. For at opbevare de her, altså for at lave en spawner ud af dem, så skal vi så bruge iron bars, og så 4 mere af de her corrupted ingots, det vil sige 16 mere af det der corrupted essence. Det har jeg. Det har jeg lige nøjagtigt nok til. Hold op, det er dyrt. Okay, sådan. Og så iron bars, har jeg med nogle af dem? Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg laver lige nogen. Det er ikke svært. Og så sådan en her. Hvad mangler jeg nu? Jeg havde ikke lige lavet corrupted ingots. Nej, jeg lavede bare corrupted essence. Jeg skal først lave dem om til ingots. Sådan, og så kan vi gøre det. Godt. Og den her, den kan man så sætte. Og så er der ligesom en spawner, hvor du så putter det her soul shard ind i. Og så hvis soul sharden er level... I kan se, der står noget, der hedder tier. Det er, hvad level spawneren den er, eller stenen er. Og den går fra tier 0, hvor der ikke er nogen sjæl i, og så op til tier 5. Og tier 5 er 1024 af det samme mob inde i den her. Så jeg skal finde et eller andet mob, for jeg tror, jeg vil se, om jeg kan finde nogle skeletter. Og så se, om jeg kan fylde den her op. Og jeg mener, Søren, han har lavet en skeletfarm. Det synes jeg, jeg så. Så jeg tror faktisk lige, det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en mere af dem her, fordi jeg tror også, der er zombier i den farm. Og så prøve at gå over til hans base, og så se, om jeg kan bruge det. Så jeg vil lige rydde op her, og så mødes vi over ved Sørens base. Nu, sidst vi var på eventyr nede i den der roguelike dungeon, der fandt jeg en masse af de her enchanted bøger, og 4 af dem var faktisk soulstealer. Og soulstealer gør sådan, at når du slår et monster ihjel, så i stedet for at du får 1 kill, så for hver soulstealer level du har på dit svær, så får du et ekstra kill. Det vil sige, hvis du har soulstealer 1 på et svær, så når du slår et skelet ihjel, så får du 2 skelet sjæle. Så jeg tænker, at vi vil lige prøve at se, om vi kan combine de her. Sådan.
Jeg havde 4 af dem, så lad os se, vi kan lave level 5, og så kan jeg forhåbentlig putte det på det her svær. Se, så får det nemlig Soulstealer 3. Okay. Så burde jeg få 4 sjæle, hver gang jeg slår et monster ihjel. Det er i hvert fald mit håb. Det vi så skal nu, det er, jeg bor heroppe. I kan se min lille blå. Min lille blå mand, han er der. Han står derinde i mit hjem. Og så hvis vi løber stik syd, så har vi spawn hernede. Herover bor AP. Hernede har Møjsen lavet et hus op i nogle træer. Svig er i gang med at rydde et område. Herover bor Psycho. Farman, han har indtaget sådan en roguelike dungeon hernede faktisk. Så det er den, vi skal ned til. Og så helt hernede, der bor Kralder nede i sin pyramide. Så det er sådan, vi er fordelt på serveren for nu. Så jeg vil lige løbe herned til spawn, og så over til Søren, og så mødes vi over ved hans base. Så er vi ved at være her. Se, Søren han er simpelthen bare flyttet ind i den her roguelike dungeon her. Jeg tror i starten, der ledte han efter et sted at bo, og så fandt han den her, og så besluttede han, jamen jeg kan da bare bo hernede, hvad er det? Der er en grav her, jeg ved ikke, hvis det er. Så lad os prøve at gå ned og kigge. Nu håber jeg ikke, at afsløre noget, han ikke har vist på en video, men han kom med en video forleden dag. Så jeg tror ikke, det er så slemt endnu. Vi lyser lige op for ham, fordi det er han ikke så god til, kan jeg se. Løber fakler! Der. Ja, han har lidt. Okay, jeg har faktisk taget noget sugarcane med til ham, men det kan jeg se, han har. Og han har også en lille wheat farm her. Okay. Så tror jeg, det er hernede, han har lavet sin spawner. Så ja, vi kan bare gå ned og kigge på den. Han har lavet en... se. Jeg ved ikke, om jeg kan åbne ind til den, så vi kan se den. Derinde er der en skelet-spawner, som spawner skeletterne, og så falder de ned i noget vand og bliver skubbet henad her. Lad os prøve at se, om vi kan se det ske. Du skal selvfølgelig være tæt nok på, fordi det er en vanilla-spawner. Så når de nu spawner den der, den kører hurtigere og hurtigere rundt, sådan, så spawner de. Så det vand, der er her, det skubber dem ned og hen, og så ender de i en skagt hernede. Lad os lige lukke her igen, så vi ikke får alt for meget ballade. Jeg tror også lige, vi skal have en fakkel derhenne. Så falder de herned. Og så står de så på en half-slap her. Og når man slår dem ihjel, så ryger deres drops ned i en hopper, der er her. Og så ryger det ind i den her kiste her. Og jeg kan se, at han har stået at være i gang her. Jeg tror også, der kommer, de der zombier og sådan noget hernede. Så her kan vi stå og slå ting ihjel. Vi kan se oppe i venstre hjørne, når jeg slår på dem, at de mister liv. Og jeg kan samle nogle ting op og sådan noget. Det kan faktisk være, at jeg skulle flytte hans ting. Det tror jeg lige at gøre, sådan så de ting, der kommer hernede, det er mine. Så jeg tror, jeg flytter den her kiste, og så laver jeg lige en ny til mig selv. Bare så vi ikke hugger Sørens ting. Det vil jeg lige gøre, og så går vi i gang med at se, om vi kan fylde de her soul shards her. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay. Jeg har lige stillet en kiste her, hvor der står tak for lånet af spawner. Slice.dk, og så har jeg taget noget melon med, og sådan noget sugarcane. Men han har sugarcane der. Jeg kan ikke se, om han har melon, så det håber jeg, han kan bruge. Så lad os prøve at gå ned og se, hvis jeg slår... Lad os se, om vi kan få slået det rigtige ihjel her. Skeleton. Vi skal nok rydde lidt op her først. Det er nok temmelig højt her. Prøv lige at vente. Options, sound, og så skruer vi lige langt ned. Sådan der. Godt. Hey, jeg fik en diamanthjelm. Fedt. Hvorfor røg den ikke der i? Nu smider vi bare lige tingene her i. Så vil jeg nemlig prøve at tage en af dem her herned. Det er lidt træls, at der både kommer skeletter og zombier. Så det kan faktisk godt være, at vi skal... hvis vi nu kunne finde et... Der er et eller andet udenfor, der siger meget mystiske lyde. Jeg ved ikke, om I kan høre det i videoen. Hvad er det her? Det er en zombiespawner, tror jeg nok. Jeg vil se, om jeg kan finde skelet, og så putte et skelet i den ene af dem, og en zombie i den anden. Men det kan være, at jeg bare skal prøve. Vi prøver bare at begynde... Hallo? Hvor er nedgangen? Ja, nå, den var herovre. Vi prøver bare at gå i gang. Så jeg bruger mit almindelige svær. Og så håber jeg på, at det er et skelet, jeg fik slået ihjel. Sådan. Ja, nej, nu blev den bundet til zombie. Pokkers også. Nå, nu prøver vi lige at slå nogen ihjel med det her svær. Og så se, om vi får nogle zombier ind i den her. Fordi vi burde slå nogle zombier ihjel herinde. Der er både zombier og skeletter. Og det er fordi, i nærheden af den der spawner deroppe, der er en zombiespawner. Den er ikke inde i rummet, men den er lige ved siden af. Og det vil sige, at nogle gange, så kan zombierne spawne igennem væggen og ind i rummet. Så det er derfor, der også kommer zombier hernede. Og jeg så faktisk også lige op på...
den illustration, der står her. Der er også strays og wither skeletons og alt muligt andet. Så okay, vi skal lige prøve at se. Jeg ved ikke, om jeg kan slå dem ihjel hurtigt nok. Sådan. Okay, 31 kills. Se, om vi kan få... Hvis vi nu kan få en skelet ned her. Den her, den er ikke bundet til noget nu. Er det der? Det er en zombie. Jeg vil nemlig ikke binde to af dem til... jeg vil ikke binde to af dem til zombier. Nu er det der et skelet. Okay, så hvis vi bytter rundt på den. Den er tom nu. Og så vil vi slå ham ihjel. Kom nu, inden der kommer noget andet. Sådan. Ja, yes, så bliver den bundet til skelet. Og fordi at jeg har det her Soul Stealer 3, så fik jeg... Jeg fik 5 kills, faktisk. Det er fedt. Og nu burde jeg kunne have begge to på min hotbar. Og så slår jeg alting ihjel, der dukker op hernede. Og så burde den bare blive puttet i den rigtige. Så vi havde 31 og 5. Der var vist en, der havde thorns på sit armor der. Jeg tog skade. Så lad os lige prøve at se. Jeg myrder ham der. Og så har vi nu 15 og 42. Så begge dele kommer her, og begge dele stiger her. Så nu vil jeg blive stående her lidt. Få noget XP, få nogle items. Og så kan vi gå tilbage til basen, når jeg kommer lidt længere. Så mit svær her. Mit Vile Sword med Soul Stealer på. Det er en durability tilbage, så det ryger nok. Ja, det røg der. Så nu får vi ikke så mange kills ad gangen. Så når jeg begynder at slå ting ihjel her nu, går det godt nok hurtigere, fordi jeg har mere skade på det her svær, jeg bruger nu. Men nu vil jeg så kun få et kill ad gangen her i stedet for. Den her, min zombie, den er blevet tier 2. Der er 137 kills i den lige nu. Og den her er tier 1, der er 102. Den skifter ved 64 til tier 1 og ved 128 til tier 2. Så jeg vil lige blive her, til jeg bliver level 30. Og så til jeg i hvert fald får min skeletting her op på 120, så den bliver tier 2. Det går også lidt hurtigere med det her svær her. Det har mending og sharpness. Så det kan jeg i hvert fald blive ved med at bruge. Og jeg tror, hvis jeg næste gang jeg laver sådan en, hvad hedder den? Den der Soul Stealer, så vil jeg putte den på et svær, der har mending på. Fordi det her, det kommer til at tage lidt lang tid. Det kan være, hvis den her den kommer op på 256, så bliver den til 3. Men det tror jeg ikke, jeg har tålmodighed til at stå og blive ved med. Men jeg lige kører det her færdig, og så løb hjem igen, og så kan vi se, om vi kan lave en spawner ud af en af de her. Jeg har ikke prøvet at bruge dem i lang tid, så jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men det finder vi ud af sammen lige om lidt. Så har jeg fået min Soul Shard her op på 127 kills. Så en mere. Så skiftede den til tier 2, og nu har jeg 128 kills i den. Den der er der godt stykke op til 256, så den gider jeg ikke vente på. Men jeg tager lige de ting, der er blevet droppet, og tager dem med hjem. Jeg smider dem bare ind i min taske her. Og prøv lige at se alle de ting, jeg har fået. Det er helt vildt. Jeg har fået diamant armor. Så vi mangler bare en diamant breastplate, så ville det være fået, vi har fået et fuldt armorsæt. Det er for vildt. Det er så fordelen ved de her spawners fra en roguelike dungeon. Ulempen er, at de er svære at slå ihjel, fordi de har ikke alle sammen lige meget liv. Er det nat eller dag udenfor? Havde jeg ikke? Jeg tror, jeg har taget en seng med. Havde jeg ikke? Jo, det har jeg der. Lad os se, om det er nat eller dag udenfor. You can only sleep at night. Okay, godt. Så lad os prøve at se, om vi kan komme ud og hjem uden at dø. Se, jeg er nemlig også kommet op på level 34, så kan vi enchant et eller andet, når vi kommer hjem også. Det bliver fedt. Hov, kan jeg ikke? Nej, vi skal lige helt herop. Godt. Se, så vi bor heroppe. Så jeg løber bare op og hjem igen. Og så ses vi der. Så er jeg kommet hjem igen. Jeg har flyttet mit soul cage herover i et mørkt hjørne. Bare lige fjernet en fakle, så jeg kan se, at der er mulighed for monster, de kan spawne derovre. Jeg trykker på F7 for at slå det der til. Det er en del af modpacken. Lad os prøve at putte en af dem her i. Åh, forresten, jeg vil lige vise jer. Det her er, hvad der var tilbage, efter jeg smidt alt det der dårlige armor og sådan noget ud. Det er bare smidt herned, så det kan lige spawne. Så vi fik nogle knogler, nogle arrows, lidt infirium essence, noget rotten flesh, som jeg kan lave om til leather. Og så to af de her weird pile her, som jeg ikke kommer til at bruge nogensinde. Jeg vil bare lige vise jer dem. Og så fire stykker diamond armor. Det er godt nok slidt, men det er stadigvæk cool nok. Lad os prøve at putte zombien i, fordi jeg tror nok, der var engang sådan, at hvis du puttede et soul shard i sådan en soul cage, så vil den miste alt det der, alle de ekstra kills, der var fra din
til den tier level, den var. Altså det vil sige, at jeg vil miste alt over 128 kills, når jeg putter den ind i her. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er tilfældet, men lad os prøve at putte den i zombie. Jeg kan se, nu lyser den der. Jeg ved faktisk ikke, om den så skal have... jeg ved ikke, om den skal have et redstone signal med... Okay, det skal den ikke. Se, så fungerer den ligesom en spawner, så der kommer pack spawns her. Sådan. Og så en ting, de har tænkt på, det er, at du kan ikke få de her monster her, der står spawner fra en soul cage. Dem kan du ikke få souls fra. Så jeg kan ikke bruge den her til at lave en ny af de her zombie shards. Lad os lige prøve at gå ind og sætte en fakkel der. Sådan. Bare lige så vi lige disabler den. Så, what the... Kom der flere? Kan vi ikke disable den? Man plejer at kunne disable den. De plejer at fungere ligesom almindelige spawners med hensyn til lys. Nå, det ser godt nok ikke sådan ud. Okay, det er lidt skidt det her. Nej! Nej! Ah, panik! Jeg skal ind, og så skal jeg have... Nej, det går helt galt for mit hold. Lad os lige prøve at løbe væk, så burde det i hvert fald ikke spawne. Jeg skal ind og have, fjernet den. Jeg troede, man kunne disable den med lys. Det kunne man i gamle dage, hvis man kan sige det sådan, når jeg brugte den førhen. Okay. Det er jo ikke så godt. Der er jo voldsomt mange monster derinde nu. Jeg vil løbe ind, og så vil jeg smadre den der spawner, fordi så burde vi kunne samle den op og få den der soul shard tilbage. Kan vi lige komme herop? Det bliver nok pænt farligt. De er over det hele. Sådan. Sæt en fakkel, og så løb ud igen. Spis et brød. Jeg skal nok i virkeligheden ikke lukke dem ind i Nether. Fordi så næste gang jeg går derind, så vil der bare være voldsomt mange spawns derinde. Det er ikke sikkert, jeg har et valg faktisk. Lad os lige prøve at se, om jeg kan få dem udryddet. Så i hvert fald så virker det. Sådan. Så den virker, og vi fik den tilbage. Hov, jeg har faktisk fået flere kills nu. Det var jeg sikker på, at man ikke kunne. Det kan da godt være, at man kan det. Det vil da være voldsomt snyd, synes jeg, hvis det ikke lader sig gøre. Lad os lige prøve at gøre det med den her skelet her. Okay, altså lige snart de spawner, så tager jeg den ud. Hvad var det? Der var 129 i den. Så tager vi den ud, og så prøver jeg at se, om jeg kan, om jeg får... Sådan. Okay, lad os lige løbe her rundt om hjørnet. Okay, vi har 129 skeletter inde i den nu. Så lad os lige se, der er tre her. Hvis jeg overlever det overhovedet, det er så ikke sikkert. Det håber jeg, fordi jeg vil godt enchant noget her. Skal I ikke slå hinanden ihjel? Hør I? Det er mig, der skal slå jer ihjel. Sådan. Og dig. Og dig. Hør lige her. Okay, og nu har vi 133. Det troede jeg ikke, man kunne. Det kunne man ikke førhen. Det er cool. Så kan vi lave et mere, og så kan vi lave en spawner, og så... Fedt. Okay, lad os lige... Jeg har lyst op derhen. Godt. Jeg tror lige, jeg skal enchant et eller andet, og så skal jeg finde ud af, hvad vi gør med det her. Nå, lad os prøve at se, hvad vi kan få en chance her. Jeg vil helst have... hvad hedder den der... Fortune 3 på en hakke. Det ville være fedt. Den der, den siger efficiency 4. Den her, den siger smite 4. Nej, tak. Så de her diamantbukser, vi fandt. Fire protection. Soul Stealer 3... Den vil måske nok være fed. Så kan vi putte den på det her måske. Hvad får vi så på den der? Efficiency 4. Knockback 2. Nej, tak. Protection 3. Det vil måske også være okay. Lad os prøve at lave den her hakke her. Og så håber vi for unbreaking. Okay. Den er så god nok at arbejde med. Og så har vi 29 levels. Hvad kan vi så få på protection 3? Den står faktisk på 28 her. Jeg har glemt at tage... Jeg har glemt at fjerne den der. Nå. Det var lidt ærgerligt. Hvorfor gør den nu det? Hvorfor står den nu? Jeg har da 29... Nå, det er fordi, jeg kan den der. Okay, sådan. Protection 3 og Soul Stealer 3. Og vi har den der, så kan vi måske få Soul Stealer 4. Men vi har ikke mending og sådan noget. Det tror jeg venter med det her. Men nu burde jeg have nok til, at jeg kan putte... På den her kan jeg så putte den her Soul Stealer 3. Og så får vi... Så vil vi så få 4... sjæle ad gangen. Grunden til, at jeg brugte det her, det er, fordi den giver en ekstra sjæl hver gang. Det er derfor, man bruger den her. Så den giver 2, hvor alle andre svær, der ikke er et valg, så giver 1 som default. Og så kan du så gøre den bedre med de her soulstealer bøger.
Nu putter vi den der på, så gemmer vi det her. Så har vi fået nye bukser. Det var en dejlig upgrade. Så kan vi lige lægge det her væk igen. Den der, det er min nye arbejdshakke. Fedt, fedt, fedt. Sådan. Jeg rydder op her. Nå. Jeg tror ikke, vi når mere af det her i dag. Jeg lavede en livestream i går lørdag. Det her, det er søndag. Hvor jeg prøvede at grave sådan en slime chunk ud. Og lad os lige prøve at gå ned. Jeg har gravet den ud lige hernede. Jeg fandt slime-koordinaterne. Og det her, det er en slime chunk. Og den fungerer. Den er ikke særlig effektiv, fordi der er ikke nogen huler og sådan noget lyst op. Men det her, det er en slime chunk. Så herinde, der spawner slimes. Der er ikke kommet ret mange, men jeg har set dem herinde 3-4 gange, så jeg ved, den er rigtig. Så det er rigtig fedt. Så er der lige en sidste ting, jeg vil prøve. Jeg skal lige kravle op igen. Jeg vil bare lige vise jer det her, at jeg har fået lavet en slime chunk hernede. Jeg kravler lige op, fordi det er kedeligt at se stige. Sådan. Jeg tænkte, det kunne være sjovt lige at prøve at sætte den her soul cage hernede, her på stigen. Så hvis vi sætter den, den kan spawne tre ovenover sig selv. Så hvis nu sætter den der, okay? Og så jeg prøver at putte skelettingen i. Sådan. Så burde de spawne, og så falde hele vejen derned i bunden. Lad os prøve at se, om de spawner. Der er godt nok lys derinde, men det ser ud som om, de er ligeglade med lyset, faktisk. Lige prøve at lukke den der. Hallo? Jeg ved ikke, om de har lyst til at spawne. det ser ikke sådan ud. Det er da mystisk. Er der virkelig for lyst, eller hvad er problemet? Skal vi prøve at fjerne den der fakkel der? Okay, vil I spawne nu? Der er heller ikke ret meget plads at spawne på. Altså, de har ikke ret mange spawnpladser her. Men det var bare fordi, hvis den nu kunne stå der, mens jeg lige tullede rundt herop, så kunne jeg gå derned og samle knogler op bagefter. Jeg lader den bare lige være for nu. Jeg vil bare lige vise her, at det her med Jirax-stof, der sidste gang, der rensede vi en masse af de der ting, vi fandt. Og her er så de knogler, jeg har fået. Og der er 7 dinosaurer i alt i pakken. Jurassic, se hvis vi går ned og kigger, der er spawnæggene også, dem kan vi selvfølgelig ikke få, men der er simpelthen i rækkefølge her, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 forskellige dinosaurer i pakken her, i den her pakke. Den starter med Brachiosaurus, og jeg så sorterede de her knogler efter, hvilken dinosaur de hører til. Jeg har ikke fået nogen Brachiosaurus knogler her, men jeg har fået nogle af den her Dilophosaurus og Gallimus og Parasaurus, Triceratops, Tyrannosaurus og en Velociraptor. Og det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og det betyder også, at jeg har alle nu af de her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har alle 7 af de her legetøj, man kan få. Så det kommer rigtig godt i gang med. Vi skal have lavet næste, vi skal gøre, det er en fossil grinder og en DNA extractor. Det er nogle rigtig bøvlede opskrifter. Fossil grinder. Var det ikke det, den hed? Jo, sådan en her. Der skal vi bruge lapis og alle mulige andre ting her. Og så er der den der DNA. Den er rigtig slem. DNA extractor. Og den er den her. Se, der skal vi bruge en computer screen og et disk drive. Og en DNA analyzer, og der skal man bruge alle mulige mystiske ting. Circuit boards, og det er noget rigtig bøvl at craft det her. En laser, og så jeg tror, jeg vil gøre det her off-cam nok inden næste gang. Og så skal vi også have gang i de der magical crops snart, og vi skal i gang i refined storage. Jeg savner virkelig refined storage. Er der nogen af dem, der er faldet herned? Jeg vil lige prøve at hoppe ned og kigge, om der ligger nogle knogler hernede. Jeg kan også godt være, at jeg har været for langt væk. Nej, min fakkel ligger nede. Nå, pyt med det. Det gør ikke noget. Jeg vil stoppe for nu. Tak fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Pas på jer selv alle sammen. Hej hej.